Når man skal lave regression i Inspire, så starter man med at åbne en regnearkside, og så skal man skrive sin tabel ind. Og uanset om tabellen i opgaven står i to rækker eller to søjler, skal den altid stå i to søjler i Inspire. Og først så kan man her navngive de to søjler, altså A og B. Og det kan simpelthen være, at det er et eller andet med, at x-værdierne er noget med år, eller år efter et eller andet basisår. Og så her er der måske et eller andet antal et eller andet. Og så skriver man tabellen ind. Måske kunne det se sådan her ud. Sådan der. Og så tager vi for eksempel og heroppe og deler siden op i to sider ved siden af den. Sådan der. Og herover der klikker vi. Og herover vi skal gøre det. Og her klikker vi så. Og siger, vi vil gerne have en side med diagrammer og statistik. Sådan der. Og så skal vi lige fortælle den, hvad for en variabel skal være på x-aksen, hvad for en variabel skal være på y-aksen. Når vi nu gemmer de her to søjler med de her navnene år og antal, så bliver det automatisk gemt som variable i Inspire. Så når jeg klikker her, så kan jeg simpelthen vælge at sige, at jeg gerne vil have år på x-aksen. Og her kan jeg klikke og sige, at jeg gerne vil have antal på y-aksen. Og så vil jeg gerne have fundet en regressionsforskrift her. Så kan jeg klikke heroppe på værktøjsikonet og sige undersøg data, regression. Og så kan det fx være lineær. Der er to forskellige, men det er faktisk ligegyldigt, hvad for en vi bruger. Den øverste minder dog mest om den, vi er vant til. Og her har vi eksponentiel regression, her har vi potensregression. Nu vælger vi at lave lineær regression. Sådan der. Så kan vi her aflæse, hvad forskriften er. Og vi kan lige gå her igen og sige undersøg data, skjul lineær, og så prøve simpelthen at lave eksponentiel regression. Undersøg data, regression, vis eksponentiel. Se forskriften. Hvis nu man kommer til at klikke et eller andet sted her, så forsvinder forskriften, men den dukker op igen, hvis bare man klikker på selve grafen.